Hos IAT i Kolding lever de blandt andet af at rense tankbiler fra morgen til aften. Nu hiver han så spulehovederne op igen, og så tjekker de, at tanken er ren. Noget, der kræver varmt vand. 10.000 tankbiler med rester af fødevarer og kemikalier kører hvert år gennem vaskehallen i Kolding. Nu kører han ud, så er han klar til, at næste bil kommer ind. Og det giver et vandforbrug på 11 millioner liter om året. Så går vi lige herinde i maskinrummet. Det er herinde, vi genererer al vores varme og varmt vand. Vandet, som skal bruges til at rense tankvognene, bliver varmet op til 85 grader. Og det er her AB Electric kommer ind i billedet. Firmaet har specialiseret sig i energiteknik, og de kan skaffe store besparelser, både på energiregningen og på udledningen af CO2. Så er det styr på det. Min opgave det har været at se muligheden og finde ideen, og så få lavet nogle beregninger på, hvad der var rent økonomisk i det. Og så få det implementeret, udført praktisk. AB Electric screenede IAT for mulige besparelser og fandt en oplagt mulighed i rensningsanlægget under vaskehallen. Det er en god suppe. Ja, så viste han os jo det der rensningsanlæg i kælderen, hvor der kom meget varmt vand ned i hele tiden. Og så slog det mig, hvorfor så ikke lave en simpel forvarmning af det kolde vand, der skulle bruges til at rense med. Og det er så det, vi har gjort. Det varme spildevand bliver altså genbrugt til at varme det rene kolde vand op til en højere starttemperatur. Der ligger 2 gange 100 meter spiral hernede, hvor det varme vand bliver kørt ned igennem, hvor vi så river varmen tilbage. Og det betyder, at energiregningen falder med knap 90.000 kroner om året. Lige nu der hæver vi temperaturen med lige knap 10 grader på det kolde vand, inden det ryger ind og bliver varmet op. Det betyder jo, at de sidste 10 grader, dem skal du ikke varme op, og det er jo der, du sparer energien. IAT har i alt brugt 410.000 kroner på energieffektiviseringen. Med offentligt tilskud og en mindre energiregning er investeringen tjent hjem igen på knap 3 år. Jamen, altså, hvis du kan spare penge, og du kan skåne miljøet, så er det jo bare at gå i gang. Jo. Så er det jo en win-win situation. Jo.